Nej, så er det festtid. Hold dig op i et hus, hun har her. Hold da op i et firkantet hus. Hvad Prøv lige at se her. Men det har hun slet ikke noget tag. Jeg tror ikke, hun har noget tag. Kan jeg sidde, kan jeg sidde i sofaen? Jeg kan godt sidde i sofaen. Sådan, så sidder jeg her. Hvad med dig? Øh... Hvad i alverden er du? Du er en robot? <fri> Hej allesammen, og velkommen til Det er mig, Versinger, og også velkommen til Bloxburg. for det her det er nok det mest ønskede Roblox-spil på alle mine kommentarer indtil videre. Udover at jeg skal spille noget mere pizza. Men lad os bare hoppe ind i det, og så spille det i hvert fald. Og først og fremmest skal jeg åbenbart vælge et hjem. Den her, den er gratis. Okay, de andre koster penge. Hold da op. Prøv lige at se, hvis man kunne få sådan en. Nu, den skal vi da lige se igen. Bloxington Mansion. Den kunne da være lækker at få med 200.000. Det har vi slet ikke. Vi har 2.500, kan man se hernede. Okay, jeg kan købe flere. Og jeg kunne, hvis jeg ville, så kunne jeg købe... En 500.000 Men så mange Robux skal vi ikke bruge Lad os hoppe ind Og så bare starte med et gratis hus her Til at starte med det Og oh, vi skal give det et navn Vi skal give det et navn V-Mans V-Mans Og Blocks Party Hus Sådan der Der er Blocks Party Hus Det er en ren Roblox fest Som vi skal have Eller som vi har gang i her i hvert fald Nu skal vi se spillet Lov dig oh, Hvad er det her Jeg kan få en En bil 10.000 penge Og nogle men der er kun 24 timer tilbage at købe i. Det var da sjovt, specifikt. Eller, ja. Det... Yay, jeg får nogle penge! Jeg hey, sådan, mand. Lækker, lækker, lækker. Ej, så er der sådan en gut her. Hej med dig. Hvad så? Velkommen til Bloxburg. Siden du er ny her, vil jeg bare lige sige hej. Hej, det er rart at møde dig. Hvad er ikke et problem med er noget, du godt kunne tænke dig at vide om det her sted? Ja, hvad, hvad, kan jeg gøre? Du kan gøre næsten hvad som helst, du ved. Du kan udforske det rundt omkring. Du kan tjene penge, og du kan bygge et rigtig fedt hus. Eller bare spille, hvis du har lyst til. Hvad med at arbejde og sådan noget? Du får starte et arbejde, så skal du bare løbe ind, gå ind i et arbejdssted og begynde din vagt. Du vil tjene penge, som du kan bruge på så, ja, okay, der stod så ikke på hvad, men lad os da lige... Er det her mit hus? Er det, er, er det her mit hus? Er det, hvad står der her? Enter build mode, throw party, manage permissions. Åh, oh, okay, så kan jeg få... Andre folk kan få lov til at komme ind online. Okay, men nu hvad, jeg er sikker på grund til, at jeg har mig om at spille det her spil, eller den her game mode, det er fordi, I allerede godt ved mange af de her ting, men det er første gang, at jeg oplever dem. Men inden vi lige hopper ind i huset, så skal vi have dagens subscriber. Og Dagens subscriber dag, det er... Emil ja, okay, nu er jeg faktisk i tvivl om, det er Emilie, eller Emily, eller Emilie Lykke. Uanset hvad, tusind tak, fordi du subscriber til mig. Hvis du godt kunne tænke dig at blive dagens subscriber, så skal du bare trykke på abonner-knappen. så bagefter husk at trykke på den der lille klokke der. Så er der en chance for, at du bliver udvalgt til at blive dagens subscriber. Og så går du heller ikke glip af, at der kommer en ny video for Øj, øh, hvad er det her? Har jeg lyst til at være... Jeg har jeg lyst til at komme med til hendes fest? Jeg er allerede, invi jeg er allerede inviteret til en fest! Wow! Jeg kan knap nok kommet ind i... Jeg har ikke engang udforsket min hus, så jeg er bare blevet inviteret til fest. <laughs> Men det er nu hvis det kun er mig, der kommer med. Så er jeg bare sådan helt alene. Det bliver super afgavet. Øh, der bliver ringet på døren. Er det mig, der ringer på hendes dør? Jeg håber, det er mig, der ringer på hendes dør. Den loader bare. Hold da op, der bliver loadet mig meget. Så, sådan der. Hold da op. Oh. <laughs> Hello? Vent, vent, vent. Okay. Så skal jeg skal. Hello! Party time! Så er det festtid! Så skal vi komme ind. Nej, så er det festtid! Hold da op i hus, hun har her. Hold da op i firkantet hus. Hvad? Prøv lige at se her. Vil det have slet ikke noget tag? Jeg tror ikke, hun har noget tag. Kan jeg sidde? Kan jeg sidde i sofaen? Jeg kan godt sidde i sofaen. Sådan, så sidder jeg her. Hvad med dig? Øh... Hvad i f... alverden er du? Du er en robot? Det er en robot. Og så sidder vi og ser til. Åh, er det er lykkehjulet. Nej, vent. Skifter han kanaler hele tiden, ham der? Vi kan ikke se nyhederne. Vi skal se noget andet. Bellaby, det er en rigtig god fest. Super god fest. Skal... Nej, okay. Det, han vil bare se nyhederne om det. Han er kedelig. Hvad er der herinde? Toilet? Et bad? Jeg tager lige et bad, Bellaby. Jeg har ikke været i bad i dag. Okay, måske, okay, måske skulle jeg... Måske skulle jeg ikke uh, lige, lige tage et bad midt under festen eller sådan noget. Men, hvad? Kan du give mig penge? Spørg, spørg hun bare om... What? Det gider jeg ikke være med til. Jeg gider ikke være med til en fest, hvor det var, at hun, at det var bare fordi, at hun vil have, at jeg skulle give hende penge. Men jeg ved ikke, hvor jeg er henne. Jeg ved... Jeg, ved, jeg aner ikke, hvor jeg er okay, okay, Jeg ved ikke engang, hvor mit eget hus er. Hvordan kommer jeg hen til mit eget hus? Med det her? Go to house. Okay, sådan der. Åh, oh, okay, så. På oh, Puha. Så låter den igen. Før jeg åbenbart kan komme ind til mit eget hus. Åh. Oh, mig meget lovtid, der er. Så er vi tilbage. Det var okay. Det var så meget interessant med. Øh, vi blev inviteret til fest med det samme øh, Og jeg tror hun brugte det der, hvor der hun sagde throw party og så blev folk jo bare inviteret. Og så, og så lige efter så spørger hun bare om vi vil give hende penge. Hvad er det for noget? Er det jo ikke en fødselsdagsfest eller sådan noget? Så ja, øh, yeah, ja, yeah, okay. Men jeg har også TV. Kan jeg da se? Jeg kan tænde det. Nej nyheder. Jeg kan ikke se nyheder. Og oh, jeg kan skifte kanal. Oh, woo! Og lidt musik, så er der musik. Ja, okay, super, super. Ej, jeg har køleskab. Tag ingredienser. Et hotdogs? Ja, har jeg hotdogs? Høj, vent lidt. Jeg skal se, hvad der er inde i. Der er ikke noget inde i, men det var der... Lad os lige kigge på det en gang til. Det er da fyldt med ting og sager. Prøv lidt, der er og, kød og øh, noget andet, og, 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 og og sådan noget. Men jeg kunne lave hotdogs og sådan noget. Der er en håndvask. Hvad har jeg ellers mere i mit hus? Et soveværelse. Nå, plakat af en super sej fyr, der er i et eller andet tøj i hvert fald. Lad os se her. Kan jeg skifte tøj? Kan jeg? Kan jeg? Og jeg kan customize min character. Jeg kan købe et nyt outfit, slot, det dem i default, det her. Og jeg kan, en, jeg kan, få hatte på, og alt sådan noget. De koster alle sammen penge lige nu. Så det gider vi ikke, det gider vi ikke lige gøre nu i hvert fald. Lad os, uh, lad, os, lad os prøve at se om vi kan få et arbejde, jeg synes det er lidt, lidt mørkt eller sådan noget, men i hvert fald lad os holde op nogle store huse, vores naboer har en gang her, hvad, skal jeg løbe hele vejen ind til byen eller sådan noget, der var noget af det tidligere, interbuilt at my house, many throw party, og så var der det her, hvor det er jeg kan unlock et stereo, nope, det, oh, oh, hvad, hvad er det her, premium member, For daglig daglige uh, rewards, og specielt en nametag, Advanced Placing. Okay, så det er åbenbart sådan nogle Game Passes af forskellige slags og uh, uh, sager. Men prøv lige at se ham her. Hold da op, han har godt nok spillet meget. Han har bygget sig et kæmpe, kæmpe slot. Jeg ved, om jeg også skal få lov til at bygge mig et eller andet hus på et eller andet tidspunkt. Men kan jeg ikke få lov til at... Uh, hvad er det her? Jeg er sulten af energi og hygiejne. Hvad? Hygiejne? Betyder det... Er det, fordi jeg lige har været bedre? at er det fordi jeg lige har været i bad. Nu skal vi lige prøve. Nu prøver jeg lige at, øh, at tøffe ind, øh, ind, i huset her igen, og så prøver vi lige at gå i bad igen, for at se, om vores øh, hygiejne kommer op, eller sådan noget lignende. Hvor øh, jeg har forhåbentlig toilet, ikke? Det må være her. Der har vi ikke været endnu. Vent. Det er to Kan jeg sidde på toilettet? Jeg kan sidde på toilettet. Ej, prøv at se hygiejne. Kan vi hygiejne stige? Ja, jeg havde ret. vi, ej, vi... vi De virkede ved at gå i bad jeg må hellere lige slukke tv'et nu, hvor jeg skal gå. Eller jeg går her. Kan jeg slukke lampen? Jeg kan kravle på reolen. Jeg kan kravle på reolen og slukke lampen. Skal jeg hoppe herop for... Koster et æble to dollars? Det gider jeg ikke. Sluk lyset. Når jeg ikke er hjemme, skal lyset slukkes. Vi skal ikke bruge... Hvad sker der for døren her? Luk døren. Sådan der. Hey, med dig, fyr. Jeg tror, du er sådan en hjælper. Men kan du ikke passe på mit hus, mens jeg er væk? Super, tak. For nu går jeg altså. Jeg skal ud og have noget sjov, og jeg skal have noget mad. Hvor får jeg noget mad? Det tror jeg, jeg gør op i byen, men øh, det kræver jo selvfølgelig, at vi går op i byen. Øh, og det er noget af en, en løbetur, åbenbart. Er der ikke en taxa her, hernede? En Uber? Kan jeg ikke bestille en Uber eller sådan noget? Det kunne, være, det kunne da være meget rart lige, at jeg kunne få lov til at bestille sådan en lille Uber. Øh, men hvis det er Blocksburg, Danmark, så er Uber jo lukket. Så er en taxa. Taxa er de dyre. Okay, det ja. Så må vi løbe hele vejen. Eller tage cyklen. Hvis jeg havde en cykel. Men jeg kunne teknisk set også købe en bil. Så havde jeg fået en Road 500 car. For de her Robux. Äh, ikke i dag. Vi venter til vi i hvert fald har en, en garage eller sådan noget lignende. Men nu kommer vi da i hvert fald op til et eller andet sted her. Hvad er det her? Det, det, det ligner en bilforhandler. Har jeg ret? Eller har jeg tage? fejl? Jeg tager fejl for det er bloxy burger. Jeg skal gå ind og få fundet mad. Fordi vi er når Og vi har i hvert fald nogle penge til at få noget mad. Øhm... Um, mm men det står ikke kø her. Men der er ikke kø her. Så jeg bestiller her. Jeg vil... Hey, hey, ha, hvad, hey! hvorfor? Han springer over køen. Jeg skal også lige have en blok til cola. Han springer over i køen, ham der. Men det betalte jeg betalte for den hamburger uden at spise den? Det gør jeg. Nå, så skal vi, kan vi sidde her og spise den? Det kan vi det kan, kan, kan. Nej, det er okay. Det er til flere personer. Så sætter vi os over i stedet for. Og så spiser vi den. Hold da op. En mundfuld tog jeg den bare. Hold okay, det var, det var rimelig imponerende alligevel. Men så øh, lige nu så har jeg åbenbart behov for at lave noget sjov. Hvor, hvordan gør man, vent, gør man det her i munden? Jeg ved, man gør det herinde i hårdstudiet. Øh, kan, øh, kan, jeg, kan, jeg, blive klippet, eller vent, hvad? har jeg lyst til at starte som frisør? Ja, okay. okay. Jeg, øh, nu er jeg, nu er jeg sø, øh, frisør. Jeg vil gerne have klippet mit hår grønt med øh, krøller. Okay. Nej. Ups. Undskyld. Åh. Oh, han løb. Jeg vidste ikke. Jeg vidste ikke. Jeg vidste ikke, jeg skulle trykke på den der. Uh, han vil gerne have en afro. Han vil gerne have afro uh, med pink farve. Nu skal vi finde den der afro. Hvor var den? Nej, det afro? var det ikke afroen, der var der lige før. Det krøller. Jeg kan ikke se noget for din... Skal vi se zoomer lidt ind, så kan jeg bedre se. Der, der var afroen. Og så skal den være pink. Kom så. Done. Uh. Uh. Jeg tjener penge. Tjener jeg penge? Tjener penge på det her? Synes jeg, det er sjovt. Du kan godt tænke dig øh, krøller. Og det skal være rødt. Krøller. Dem kan jeg i hvert fald godt finde ud af at lave. Krøller eller ej. Det er krøller. Og det skal være rødt. Sådan. Det klæder dig altså ikke rigtig marker, Men okay. færdig. nok. Uh, du skal have krøller. Og det skal være pink. Og Okay, Ja, ja, men øh, Det er dig, der er kunden Det klæder sgu heller ikke rigtig dig Jeg ved ikke, om det er farven eller krøllerne, der er sådan rigtig Ja Du vil gerne have grå hår med afokort. Og oh, du havde allerede afokort, så skal jeg jo bare fejre det gråt Bare fejre det gråt Farve det gråt, sådan der, så er det gråt Sådan, det er klar. klart Han gik, han gik bare ham der, han var træt af at vente Han var træt af at vente øh, sorte hestehaler Okay øh, pænt sikker på, at det var en fyr, det her. Men altså, hvis han gerne vil have sorte pigtails, eller rottehaler, eller hvad er det? Det er i hvert fald ikke en hestehaler. Det der ude i siden, jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Om det er rottehaler, eller hvad det er. Jeg går ikke med det, så det er derfor, jeg ikke kan huske det. Du vil gerne have Messi. Er det fodboldspilleren, eller hvad? <laughs> og det skal være rød. Okay, jamen så, så er vi bare for det, og så er, så, så tror jeg faktisk, så tror jeg, at vi har arbejdet nok for i dag. Nu gider jeg i hvert fald ikke på at arbejde i frisøren mere. Det, det synes jeg bare ikke var så skægt endda. Wow! 47 dollars! Sådan! Yes, luksus, lækkert. Jamen, så fik vi da lige nogle ekstra penge. Så ved vi da i hvert fald, hvordan vi tjener penge. Men nu skal jeg bare finde ud af, hvor vi har det sjovt henne. Det, det er da herinde, man har det sjovt. Det er en natklub. Lad os da smutte ind på natklubben og danse lidt. Woo! Lad os se. Kan jeg vide, om der er andre herinde? Måske kan man møde en sød... Oh yeah. Kan jeg danse? Kan vi sige godt? Vi like skal i danse! Oh yeah. Så danser værsinger. Hvorfor går min fund ikke op? Mit fund stiger ned. Jeg synes hun bare, det ikke er sjovt, det her. Åh oh, nej. Det der, det, det jeg er, jeg blevet nødt til at gå ud herfra igen, fordi jeg er ret sikker på, at alt det her, det er copyrightet musik. <laughs> Jeg skal ud herfra <laughs> Og rip den her video <laughs> Den bliver bare striket af YouTube og Okay, så lad os løbe Måske hernede på havnen Der kan være noget, noget skægt Er det der en isbåd af en art? Er det en isbåd? Jeg kan skue i det fjerne Hvad i alver... <laughs> Hvad er det for noget? Er nu at levere pizza? Er det et job, man kan få? Hvis man kan få et job, som leverer pizza, så skal jeg Helt klart have det job Men først og fremmest Skal jeg have noget sjov Hvad sker der hvis jeg kommer ned På en nul i sjov For jeg så For øh, jeg så Bliver så depressiv Eller sådan noget Hvad, Hvad står der her Min Åh ah, Okay Ved lege Eller Se tv Kan jeg Få min fun op Nå no. hmm. Okay Jamen det, det giver Det giver jo mening Jeg skal op i den der det må der give mig noget sjovt, det der, at komme op i den der. Om det så koster mig penge, jeg skal op i den. Sid. Sådan. Ja, min fond stiger. Ja, vi skal bare lige, vi tager bare lige en omgang. Så vi, gød kan vi ikke komme lidt hurtigere? Okay, hurtigere, hurtigere. Fart på. Turbo. Sæt den i 6. gear. Træd på speederen. Sømmet i bund. Øh... Vind i sejlene. Jeg ved ikke helt, hvad der er mere, end man ellers kan sige. Men vi, vores energi kommer i hvert fald op, åbenbart, da jeg sidder ned. Vi bliver godt nok lidt mere sultne. Men vores fond og energi kommer op. Og... Åh nej, jeg kan jo ikke engang hoppe ned herfra nu. Den er næsten 100 procent. Er virkelig tvunget til at køre en hel omgang rundt her? <laughs> det er jeg så åbenbart. Men jeg kan til gengæld fortælle jer en, en lille hemmelighed. Så vi måske har lagt mærke til det, så de sidste par dage, der har der været Roblox på kanalen, og det er nemlig sådan, at hver eneste dag i den her uge, der kommer Roblox på kanalen. Det er sådan set bare et, noget, jeg, et lille forsøg, jeg prøver at køre, men øh, jeg håber du i hvert fald, at kan lide det og se med. Men øh, efter den her uge, så kommer der naturligvis stadig mere Roblox, men det kommer ikke lige så ofte. Uanset hvad, så gør jeg alt, hvad jeg kan for at prøve at få en, en ny video ud stort set hver eneste dag. Nogle gange, så kan I nok godt opleve, at der kommer øh, en dag... I weekenden, eller ikke i weekenden, en dag i ugen, eller måske to, hvor det er, jeg ikke når at få en video ud. Men der kommer i hvert fald som minimum fem videoer ud om ugen. Det er, det er mit mål i hvert fald, så jeg håber, I, I har lyst til at følge med nu. Årh! Hvorfor, hvorfor startede jeg år? Kan jeg hoppe ud i vandet? Det er det. Øj, okay. Det var lige før, at det gik helt galt der. Ja, det var godt, at jeg overlevede. Så tager jeg lige svømmer her. Det, det synes jeg, det er sjovt. Jeg får ikke plusfonden på det i hvert fald. Men nu hvis jeg ligger ned og slapper af her? Synes jeg, det er sjovt? For, nej, det, det synes jeg slet ikke er sjovt. Jeg mistede ingen procent fund på det. <laughs> okay, så lad os prøve at se, hvad er der så her? Der er skills. Jeg er ikke særlig atletisk. Jeg er ikke særlig god til at skrive. Jeg er ikke særlig intelligent. Så jeg har ikke noget i stand til at, at kunne uh, ordne noget her. Men hvad så med arbejde? Jeg har jo allerede haft et arbejde. Lad os se, progress to promotion. Okay. Uh, quit. Kan jeg quit det? Jeg, jeg, okay. jeg gider ikke være frisør mere. Jeg gider ikke være frisør mere. Jeg har prøvet at Jeg vil være, jeg skal ud og levere pizzaer. Det er, hvad jeg skal. Hvad sker der så her? Okay, så jeg kan være en cashier på Burgers. Jeg kan være en fiskemand. Jeg kan være en kassedame. Jeg kan sælge is, Jeg kan stokke mad op ud øh, ude på lærredet Jeg kan bage pizzaer, hvis jeg har lyst til pizzaplanet. Eller jeg kan levere pizzaer. Okay, så er vi tilbage. Levere pizzaer. Jeg skal levere pizzaer. Jeg skal være den bedste Pizza lever leverandør Pizza Det bedste pizzabud Der er derude Jeg tror lige det var en af dem Hvor den skulle til at load En hel masse Men det skulle den heldigvis ikke Hvad, Skal jeg bare tage pizzaen? Tag pizza Kan jeg bare tage en Åh Kan jeg så bare Jeg tog bare en Jeg håber jeg ikke jeg tog hans Oj, jeg skal lige prøve at se Om jeg kan bruge det der flyvehop ting Ej hvor er det fedt det her. Det kan jeg godt lide det Woo Let's go Woo Boom Okay det kunne jeg godt <laughs> Okay er det dig der skal have pizzamakker? det er det sgu. Værsgo. Hold da op, det var da, det var da nemt lige at få leveret den pizza der. Nu skal vi ind og finde en ny pizza til hvis du til. Pizza Planet. Er det den, den mest succesfulde pizza uh, joint? Pizza bar? Pizza restaurant, der er i, uh, i Bloxburg. Det er, det er meget gennemført, det her spil. jeg. synes, det, det, er cool. Alle de ting, man kan i det. Marker, kan du ikke lige passe på, når du parkerer? Hvor det er? Skal, er det virkelig ham der? Åh, oh, det, det var da nemt. Det var da, Hvorfor går du ikke bare hen? Mark? <laughs> hvorfor går han ikke bare lige hen? At, uh, um, det var lige ved siden af. Han kunne bare lige have gået hen, og så hentede pizzaen. Pizzaen selv, i stedet for, at så skal han betale, for levering og alt muligt. Er det gerne taget en ind i butikken? Nej, det er det nok ikke. <laughs> Men det kunne være at måske, hvis du viser dig at var en ind i butikken. Kan vi ikke få lidt fart på den her? Ej, okay, okay. Oh. Hvordan er jeg laver trakser her? Trakser her. Uh. Hey, Marker, så du mig at lave trakser? Mm, pizza. Han tænker godt på pizza. Det kan jeg godt forstå. Pizza smager også rigtig, rigtig godt. Apropos pizza. Jeg ved ikke, om jeg har nævnt det før. Men øhm, der er faktisk min yndlingspizza. Jeg, jeg tror, vi har snakket om det før. Men vi, I må meget gerne skrive nede i beskrivelsen, hvad jeres yndlingspizza er. Eller ikke ned i beskrivelsen, men ned i kommentarerne, hvad jeres yndlingspizza er, om, om, om det er med eller uden andre. Fordi jeg ved, at folk og det har I sikkert hørt fra. Rigtig mange. de er sådan. Åh, jeg havde Ananas. Og der er rigtig mange. Jeg kan rigtig godt lide Ananas på pizza. For mig. Jeg bestiller det ikke med Ananas. Men jeg, de, jeg har smagt det med Ananas. Men jeg bestiller det ikke. Og jeg har ikke noget imod det. Så jeg er sådan en. Jeg er en af de der få, der er sådan lige den, tror jeg da i hvert fald. Men det må I meget gerne komme med en kommentar, hvad det er. Og hvis I har sådan en helt speciel pizza, I godt kan lide. Måske med tun. Eller muslinger. Eller rejer. Øh, det lyder ulækkert. Jeg har i hvert fald hørt om en, en fyr, der. Øh, der godt lige med to, Men nu, prøv lige at ham der, der leverer, leverer, pizza der ved siden af mig Jeg kører på forsøget Det er ham robotten igen Ham jeg så så tv med tidligere, ham der kun ville se nyheder, der ikke gad at skifte kanal Han er også på arbejde, han er også inde at leverer pizza Han er også dygtig til, jeg tror han tog min Jeg er ikke sikker Nu kører jeg efter Jeg tror han garanteret, at jeg følger efter ham Hey, haha, jeg havde nemme en jeg havde en anden, der bare der ikke, der ikke tør gå ind i butikken. <laughs> det er fordi, han ekskæreste arbejder derinde. Han ekskæreste der er hende, der står bag kassen. Jeg er jo bange for at møde hende. Han har ikke lyst til at snakke med hende. Fordi, at. Øh, han savner en stadig. Næste. Han vil gerne være kæreste med hende igen. Men. Nu skal vi ud og, og levere. Nej, det er løgn, ikke Arbejder han ekskæreste også derinde? Men ham her, han gider ikke, ikke. Grunden til, at han ikke tør at gøre det Åh, oh, vi er lige blevet forfremmet. Hvad betyder det? Hvad indebærer det? Jeg ved ikke, hvad det indebærer. <laughs> jeg ved ikke, hvad det Men vi er lige blevet det, det bedste pizzabud nogensinde på, i Bloxburg. Åh, oh, Bloxburgs bedste pizzabud. Det må vi helt klart være Men jeg kan jeg spise den der pizza... Ups, jeg kom lige til at smide pizzapakken Jeg skal tilbage efter en ny... Siger <laughs> jeg... Bloxburgs pizza, bedste pizzabud har lige tabt pizzaen midt på jorden. Så han er nødt til at gå tilbage efter en ny. Jeg håber, øh, at den, den er god nok. Okay, så ham der, der var det, han, han skal bare slet ikke have nogen pizza overhovedet. Jeg er bare fuldstændig rip Okay. Boxworks bedste pizza leverer inden for 10 sekunder, ellers så får du en gratis. Øh, vi bruger selv. Øh, 5, øh, 10, øh, 9, 8, 7, 6 5 Nej, jeg gider ikke Nu bliver jeg inviteret til en fest igen Nej, den gider jeg ikke være med til øh, Hvad kan nå vi til? 5 4 3 Hvor langt er jeg væk af er den her person? 3 2 1 Ej Du er nødt lige at godt få din pizza Han er også glad og tilfreds Så det er godt Han brokker sig ikke overhovedet Men altså Sådan er det jo sådan er det, det bedste pizza i, i, Åh oh, nej, jeg er sulten. What? Der er jeg slet ikke mærke til dernede. Jeg er sulten. Jeg skal ind og have mig et stykke pizza. Det tror jeg, jeg vil, jeg skal ind i arbejdstiden, og så skal jeg lige have mig et lille stykke pizza. Hvad? jeg kunne trykke på mig selv hernede, så kunne jeg se. Okay, jeg var sulten. Jeg skal på toilettet. Okay. Boost mood? Det koster penge. Mm, det gider vi ikke gøre lige nu. Okay. Vi skal have ind. Ej. Jeg skal lige op på motorcyklen igen, og så skal vi ind i det her. Hold da op, der er travlt. Jeg siger jo, det er byens bedste pizza, der her. Det er Blocksburgs bedste pizza, der er her. Hej. Uh, okay, og nu er jeg ikke på arbejde lære. Oh, 317 dollars. Høj. We are rich. Rich, rich, rich. Jeg skal have en uh, pizza slice. Og den spiser jeg her. Den slugte jeg. Stort set. Jeg synes ikke rigtigt, jeg spiser den. Mega gulp. Yes. Drink it. Sådan. Så er vi i hvert fald ikke sultne mere. Hvordan har I fået sådan nogle kæmpe pizzaer? Hvorfor kan jeg kun få et slice? Hvad er det med diskrimination? Jeg vil også have... Jeg vil også have øh, nogle store stykker. Men måske er det på tide, vi egentlig tager hjem. Men igen, jeg har ikke nogen biler. Men herinde i Mike's Motors kan man købe en bil herinde. Lad os lige gå over og kigge, om vi kan købe, købe, en bil herinde. Skal man også købe benzin, hvis der man ikke kan købe en bil? Okay, øj, wow. Wow, en motorcykel. En ATV. Skal man have en motorcykel? En ATV? What? Jeg kan købe den? Jeg kan købe den. Nej, vent lidt. Det kan jeg ikke engang. Det kræver, det kræver øh, øh, box. Jeg har ikke nogen. <laughs> det kræver... Øh... Hvordan? Uh, jeg synes da, jeg fik nogen. The Bank of Roblox, ja. Hvad, for, hvad er forskellen på de der? De der? Jeg forstår det ikke. Hmm. Okay, lad os tale med ham her. Welcome to Mike's. Jeg kunne godt tænke mig at købe et køretøj. Hvad kunne det være? Selvfølgelig. Du går bare op til et køretøj, og så kører du. Øh... Uh, okay. Jeg kan også købe den direkte ind i Biltmore. Okay, hvad er det her for sted? Det er, hvor man den bedste bilforhandler i byen. Okay, og hvad koster den? 18.000. Hvad er det her? Det er en Road 500. Okay, og der kan man bruge Road... En Bort Bullet 2500. Jeg vil bare have sådan en lille... Jeg vil bare have en motorcykel. Jeg vil have den der grønne motorcykel der. Kan jeg købe den? Hvad koster det? Ej, det betyder, at jeg skal købe de her. Ej. Det er Robux. Jeg skal bruge 1300 Robux. Jeg ved ikke engang, hvor mange Robux jeg har. Nu trykker jeg bare Og hvis jeg kører den Okay jeg har faktisk nok Robux til det Ej ved I hvad Det, det, gør, det gør jeg ikke jeg, jeg overvejer næsten bare at købe den her I stedet for Fordi den koster næsten ikke noget Det koster 359 Robux Som I kan se her Og her så skal man købe 18.000 Så det er Øh det ved jeg ikke engang om, om kapital Så hvad får jeg ud af det her jeg får 10.000 money 260 blockbox Så får jeg 250 Af de der De her Det er engang nok er det nok til at købe den her? Det What? En moped? Er den meget What? Hvorfor er en moped så meget dyrere end den der? Hvorfor er mopeden den dyreste? Det, det må da være en fejl. What? Det giver ingen mening overhovedet. Det giver ingen mening overhovedet. Men vi venter med at købe den her bil til der. Vi har fået øh, et større hus og en større garage. Og det ser vist ud til, at jeg skal hjem. Fordi at, øh, vi skal hjem, og vi skal se noget tv. Og vi skal have noget energi. Jeg ved ikke, hvordan får vi energi. Det gør vi ved at sove og drikke kaffe. Okay, måske ikke lige den måde, jeg vil anbefale, at man fik noget energi på. Og jeg har glemt, hvor der er, jeg bor. Okay, jeg tror bare, jeg trykker på den her knap, og så går vi hen til mit hus i stedet for. Om det så er, øh, også selvom det, det lige tager lidt lov tid. <laughs> Men det, det, jeg havde bare fuldstændig glemt, hvor jeg boede hen. Det er ikke så godt. Måske skal vi lige huske næste gang, hvor der er, vi bor. Så er vi hjemme igen, og makkeren her, han øh, har passet godt og grundigt på vores hus. Ja, det er godt. Tak for det. Hvad hedder du egentlig? Ja. Lad os... lad os øh, oh, jeg teleporter bare vi skal lige huske at lukke døren igen. Hvad er der nogen, der kommer uden brudt? Hvorfor har jeg et stykke pizza her, jeg ikke har spist det, eller sådan noget? Kan jeg, kan jeg lave noget... Hvad er det? Var jeg sulten? Det var jeg ikke. Men jeg kan tage ingredienserne til at lave hot Det kunne jeg. Hvis jeg sidder nede, så begynder jeg at... Øj, lad os lige tænde tv'et. Og så sidder ned nede samtidig. Hvorfor stiger min fan ikke? Er det ikke sjovt at se det der? Vi skifter kanal. Sit. Min energi stiger. Mit sjov energi stiger ikke. Måske er det ikke... måske var det en dårlig... CTV? Nå, okay. Sådan der. Uh, lykkehjulet. Haha. Et ord, tre bogstaver starter med... fem bogstaver starter med I, slutter på is. Eller starter ikke med I. Hmm. Okay, så... Nu er vi næsten fuld op på det. Så hvad nu, hvis vi går i bad? Stiger vores hygiejne også? Det skal vi da lige finde ud af. Det gør den! Okay, vi skal heller ikke være i bad for længe, vel? Vi skal ikke bruge alt det varme vand. Oh, solomio! mio! Så, nu har vi været... Ej! lukkede jeg lige døren. Jeg, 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 tror i hvert fald, jeg lige lukkede døren. Jeg var gået i bad med åben dør. <laughs> og så går vi også lige på det almindelige toilet. Hold da op, se hvor hurtigt den stiger. Den flyver bare sted. Jeg har glemt at slukke tv'et, du. Jeg har glemt at slukke tv'et, du. Vi skal huske at bruge papir og sådan noget. <laughs> Ellers så øh, falder vores hygiejne højst og i meget ned i, igen. Lad os åbne døren her. Og så... Se noget tv, så vi lige får 100% på det. Og så kan vi vel spise et æble, eller lave nogle hotdogs. Nej, vi laver nogle hotdogs. Vi laver nogle hotdogs, så går vi i seng fordi så dagen omme. Nu er vi på 100% turn off. Sluk tv'et. Og lave nogle hotdogs. Nu skal vi lave nogle hotdogs. Velkommen til Værsingers køkken. I dag skal vi lave hotdogs. Cook. Cook hotdog. Yes. Oj, Øj. Hold da op, hvor det er avanceret det her. Hvor er det godt lavet. Hvor er det godt lavet. Mm, -hmm. lige pølserne der. Og de har fået en god farve der. En pølse i den der. Lidt uh, send op yes yes så so sende op. det kan vi godt lige holde op Sådan, der fem hotdogs og vi har lært en ny evne at kunne lave mad yay og så lad os de spise fem hotdogs mand okay så jeg skal lige jeg skal lige sætte den på et, et bord før det er, jeg kan uh, spise den hvor kan jeg sætte den kan jeg kan men her der der kan jeg sætte den her og hvordan spiser han så? Tag en portion. Okay. Og så spiser han. Sådan. Perfekt. Men kan jeg lave kaffe? Eller skal jeg købe? Jeg skal købe en kaffemaskine eller sådan noget. Men en anden måde, vi kan få energi på, det er ved at gå i seng. Så nu går vi i seng. Og så siger vi tusind tak, fordi I ser med sammen i den her episode af Bloxburg. Hvis I godt kunne lide den, så må I meget gerne give den et like, og så fortælle mig, om I vi gerne vil se mere. Og eventuelt, hvad det er, jeg skal prøve for nogle forskellige job her i Bloxburg. Men tak fordi I så med, alle sammen. Vi ses igen i næste Roblox-video en gang i morgen. Eller en anden video, hvis I har lyst. Så kan I bare klikke på den. En den hej hej!